min vej ind i billedkunsten, den var jo faktisk, at jeg blev uddannet som væver i starten. Og så blev jeg inviteret til at deltage i en lukket konkurrence i Kastet Kirke. Og det drejede sig om alterudsmykning og farvesætning med mere. Og jeg var jo heldig og fik opgaven. Og der var vejen sådan set banet for mig, at jeg kunne få flere og flere opgaver. Og nu har jeg arbejdet for ca. 120 kirker, flest i Danmark, men også nogle i Island og Sydslesvig. Det er et pragtfuldt arbejde. Det er taber og massehaler og andre pædier. Ja. Som jeg altid har haft sådan ved siden af. Min mand arbejder sammen med mig. Han væver. Det er blevet alt for tungt arbejde for mig, men det er så mest på en damask væv. Og det er så hans del af det. Og det, som han kalder det kedelige, og jeg laver det sjove. Og sådan er det. Så har jeg haft mulighed for senere at tage uddannelse som billedkunstner. Selvom jeg har arbejdet med det også hen ad vejen i alle årene. Men jeg er fra Island og har en anden tilgang til farver og former, end måske mange ville have her i landet. Det har noget at gøre med at være vokset op i en meget vild natur, hvor der er vulkaner og gejsere og alle farver og former i naturen. Der er jo også derfor, man måske også får en god fantasi, fordi der florerer jo historier om alt. Man kommer i nærheden af i naturen. Det kan være alt for, det er huller, og det er alt muligt, og det kan vågne op til livet, og man skal passe på at gå her og der, og hvordan man opfører sig. Og det er, jeg er vant til fra jeg var barn, at det er sådan helt naturligt, at det er sådan. Og derfor er det dybt inde i mig, at jeg har det sådan stadigvæk. Det har jeg ikke kunnet lægge fra mig. Et maleri eller kunst skal jo gå ud over det, ud over virkeligheden og kunne ligesom få os til at sanse noget mere end virkeligheden. Her har jeg lavet en planche, inspirationsplanche med små billeder, som jeg måske skal bruge også i en mappe. Lidt tørpasteller og lidt olie eller lidt akryl og terpentin og alt muligt for at prøve tingene af. Og dem kan jeg så også bruge som inspiration til større billeder. Egentlig skulle det være en inspiration fra Nordjylland, men der kommer også altid noget med, som har en eller anden mening. Det kan man ikke sådan lige styre. Men der er nok nogle mennesker på vej, ja. Det minder mig lidt om min barndom med de her knogler. Mine børn kan ikke lide at have dem hængende, men det minder mig om, da jeg var barn, der brugte vi knogler, de her knogler som heste. Og så var der lårknogler, det var så køer, og så de små, det var så får, og det brugte man til at lege med. Jeg kan godt lide vædderen her. Han er jo selvglad og stolt. Han synes, han er mægtig fin. Og det synes jeg også, han er, med det fine slips, han har på. Men der hænger nogle tunge skyer over ham. Kan vidste, hvorfor der gør det? Det ved han ikke noget om. Det er får i nordlyset. Lykkelige får. Uvidende om alt det, der er nedenunder. Der er store sten og jord og mørke. Og vand er der altid også. Langt nede. Glasmosaikken her viser en eller anden abstrakt fuglehoved med lidt god vilje. Eller måske kan man få noget andet ud af den. Men af hovedet i sagen, det er farverne, synes jeg. Det er meget flot, når lyset kommer ind, og der er forskellige slags glasser i. Man kan bruge hvad som helst til sådan nogle glasmosaikker. Men dem har jeg lavet mange af. Også ruder på bestilling, og det er jo meget sjovere at lave også. Og der har jeg
alle mulige farver til at kunne blande og lave, hvad jeg har lyst til. Men det er jo selvfølgelig kun beregnet til glas. Det er blæselampen til at forme perler i, og forskellige ting, jeg bruger til dekoration. Og den kører for ilt og for gas, og så kan man jo styre varmen, hvor man, alt efter hvad man laver. Og den her lille ovn, den bruger jeg til at afspænde perler og mindre ting, der bliver lavet på blæselampen. Og så har jeg en større ovn naturligvis til fade og ting og sager, der skal smelte sammen. Her er indebrændt noget islandsk aske fra udbruddet i 2011. Og ellers er der forskellige metaller. Her bladsølv for eksempel, og bladguld. Og samtidig er der brændt ind kovertråde, som jeg så kan lodde fast. Der var nogen, der spurgte, om ikke man kunne sætte lys bag ved de her glasbilleder. Og så tænkte jeg, at det måtte jeg så prøve på at lave de buelamper her med lys i. Det er jo et billede, uanset hvad, om det er tændt eller om der er lys i det, så er det bare en lampe også. Bare for 10-20 år siden, når folk så, jeg arbejdede med flere ting, udforskede flere ting og muligheder, kan du da ikke bestemme, hvad du vil, og du roder rundt og så videre. Og det havde jeg det lidt dårligt med at høre. Men så var det, at jeg tænkte meget over det, men jeg har ikke kunnet være en anden, end jeg er. Og så må det jo være sådan. Så var det sådan en aften, jeg havde Bent Haller til bord, og han er uddannet billedkunstner på det kongelige akademi, men han er jo forfatter. Jeg talte med ham om det her, og der sagde han, det skal du slet ikke høre på. Det er jo ikke mange ting, det er jo én ting. Og det er jo det, det hænger sammen. Alt det, jeg laver, det hænger nøje sammen. Om det så er at male glas, male lærred, eller blande farver, det er den samme ting, synes jeg. Det går jo ud på et, at udforske, hvad materialerne kan. Og hvor langt man kan nå med det. Og når man har nået det, man kan, så skal man i gang med noget nyt. Hvad kan det så? Altså, det er nysgerrigheden, som altid har fulgt mig.